Hej YouTube. Jeg lægger måske også en video op i dag. Klokken den er faktisk lige præcis 7. Og jeg vil gerne spørge jer om, hvad I synes, jeg skal sådan lave. Fordi jeg er ikke så aktiv på YouTube lige nu. Jeg ved godt, jeg kigger ikke hele tiden. Fordi jeg ser fjernsyn. Hvad det hedder. Og der var vist ikke rigtig andet. Var der? Det ved jeg ikke. Men jeg er ikke lavet så meget i dag. Altså, der er ikke så meget at fortælle. Jeg har selvfølgelig været i skole og sådan noget. Så har jeg bare spillet computer for det meste, da jeg kom hjem. Det er nok en dum idé at skrive, alle dem, der liker videoen, synes godt om denne ting. Fordi jeg får ikke rigtig nogen likes. Det er jeg selvfølgelig ked af. Men undskyld, det er fordi jeg er så fjernsyn stadig. Eller kigger væk. Sådan der. Nej, sådan der. Ja, det var sådan. Jo, undskyld, jeg kom lige til at tage min hånd foran. Jeg ved ikke, om I kunne se det. What the fuck? Ej, det var vist det. Vi ses YouTube. Nej, I skal lige have lov til at se mit værelse. Undskyld belysningen. Der er ting og sager. Der er Red Bull. Hems. Oh my god, lampe. Se, fjernsyn. Jeg har bare taget det på mode. Min mors computer. Fordi min gad ikke at starte op. Irriterende. Vinduer. Suspekt. Plakat. Sådan der. Stige. Meget spændende. Der står Just to know. Der står VIP Lounge. Eller hvordan man udtaler det. Jeg tror godt, I ved, hvordan man udtaler det. Men jeg ved, det kan I rette mig på det. Altså, hvis der er noget i måske belysning eller et eller andet, det kan jeg nemlig godt lave om. Hvis der er et eller andet, I synes, jeg skal lave om, så skriver jeg bare det. Vi ses YouTube. Hej. Ej, ja, ved I hvad? Jeg synes faktisk, hvis I har I en eller anden idé. Undskyld, jeg filmer ikke lige mit hoved. Hvis I kan se mit hoved nu. Hvis I har en eller anden idé til et eller andet, jeg kan sige. Ligesom Brian from Denmark, han siger. Brian from Denmark. Fuck, jeg er en spade til engelsk lige. Brian from Denmark signing off. Peace. Sådan gør han. Men jeg vil gerne gøre det på en lidt anden måde. Jeg vil helst ikke efterhætte nemlig. Derfor vil jeg gerne have jeres idéer. Så kan det være, at jeg finder en. Og hvis I skriver en kommentar, så skal jeg selvfølgelig nok svare. Det var vist det. Vi ses YouTube.